Hej, jeg er Helle. Og jeg er Martin. Og i dag, der vil vi spille Mex vs. Minions. Og det er et samarbejdsspil for 2-4 spillere. Det tager omkring en time til 2 timer at spille, og for alderen 14+. Og i det her spil, der skal vi programmere nogle robotter og udføre en mission. Ja. Og vi kommer til at spille en mission 1, og det er sådan nogle hemmelige missioner, så hvis man gerne selv vil spille der og ikke vil vide noget om, hvad der er i mission 1, så skal man ikke se den her video. Ja, og det gør vi, fordi den tutorial, der er, som man også kunne have spillet, den er lidt kedelig. Ja. Så for man kan se, hvad spillet går ud på, så er det nødvendigt. Ja, men man kan sagtens spille de samme missioner flere gange. Ja, og det er jo den første mission, man vil komme til. Ja, så Martin, ja. Lad os komme i gang. Ja, så missionerne, de er ligger i sådan nogle kuverter, så når man åbner, og så får man missionen ud. Og missionen fortæller, hvordan man skal sætte brættet op, og det fortæller, hvis der er nogle specielle regler. Spillet er bygget op på den måde, at man lærer reglerne undervejs, så hver gang man har en ny mission, så får man noget tilføjelse af regler, og der kan også være nogle specielle regler lige i en enkelt mission. Ja. Så, men i den mission, der gælder det for os om at få den her bombe flyttet ned på denne her blå område her, som egentlig er normalt til at reparere ting. Ja. Men det er der, vi skal flytte ned. Og alle de der små figurer, de er mod os. Jeps, det er nogen, vi gerne vil løbe ind over. Skyde på os. Ja. De går efter bomben, og hvis de giver nok skade til bomben, så eksploderer bomben. Vi har, den har 5 liv, kan man sige. Hvis den får skade 5 gange, så taber vi spillet. Ja. Så det skal vi forhindre. Så vi skal beskytte bomben og flytte den herned. Ja. Og til det, der har vi nogle kort, vi kan programmere. Og vi skal først lige starte med at vælge, hvor vores robot skal starte henne. Eller vores mech. Og jeg er Corki. Corki, ja. Og jeg er Six. Og de har ikke nogen specielle evner, andet end hvis vi når op på 15 her, så har vi sådan en overdrive hver, hvor vi kan noget forskelligt. Ja. Og så er der 2 kort herover, som vi får. Der er det ikke det samme? Det er det samme her. Ja, det er det næste samme. Forskel, det er et specielt kort, vi får mulighed for at bruge, som i det her tilfælde er engangsbrug. Ja. Så. Og min, den kommer i 2'eren? Ja. Og din kommer i 4'eren? Ja. Det her, hver gang vi dræber 5 minions, så rykker den her ned her, og så vil den rykke op for hver 5 minions, vi ja. Dræber, eliminerer for spillet. Et kort, når vi har slået 10 minions ihjel, og ja. Jeg får, når vi har slået 20 minions ihjel. Ja. Ja. Og vi skal starte ind på bræt. Ja, vi kan starte i de 2 felter i hver side herude, langs kanten. Så bare jeg tager en derovre. Ja, men så står jeg her. Men ellers her i spillet, der vil vi forklare lidt om reglerne efterhånden, som vi spiller spillet. Men til at starte med, der skal vi have 10 kort. Og vælge 2 kort. Det er det, vi starter med. Og der er 4 forskellige slags kort. Og der er 3 forskellige slags for hver af de typer. Man har et movement, et flyttekort, et skydekort og et kort, hvor man kan dreje sig inden for hver af de 4 typer kort. Ja, i hver farve. Ja, og til at starte med plejer vi gerne at have noget, hvor vi kan bevæge os og måske og noget, hvor vi kan skyde. Skyde eller dreje. Ja. Så. Ja. Hvad kunne du tænke dig? Hvad har vi af flytteting herude? Har vi noget? Vi har den der. Det vil sige, vi har en? Ja. Nå, men jeg står et sted, hvor jeg også kan skyde nogle stykker. Så jeg kan også i stedet for gå efter og tage... Hvis du tager de 2, så kan du skyde 2. Ja, så kan jeg skyde 2 igennem. Ja. Så kan jeg tage den der, og... Ja. Jeg kan tage en flammekaster, for eksempel. Så ja. Kan jeg rykke lidt frem, og så kan jeg... Ikke, jeg kan ikke ramme noget den her tur. Men det var ikke meget flyt, vi fik her. Der er nogle flere kort med flyt. Vi har brug for at komme ud og flytte os. Ja. For at kan få bomben afsted, ikke? Så du vil gerne have det der? Nej, de 2 der. De 2. Nå ja, det var mig, der skulle have jeg flytte. Jo, så flytte. Så tog de 2 her. Og så tager jeg flammekasteren og et flyttekort. Ja. Så den her, jeg har her, ribsåren, der kan jeg ramme 1 target i uendelig retning. Ja. I forhold til den vej, hvor jeg står. Og hvis jeg nu havde haft 2 kort, havde jeg kunne ramme 2. Det har du. Det har jeg. Og det er også det, jeg gør. Jeg var allerede ved at glemme min egen plan. Nå, hvor vil jeg så skyde hen? Jeg tror, jeg vil skyde på nummer 4. Ja. Og jeg har valgt at krykke først, og så skyde, hvor jeg så ikke
når ikke kan ramme noget. For det ja, ikke andet. Den skyder lidt ud i luften. Ja. Du er først. Jeg er startspilleren, så ja. Jeg skyder. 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 To. Ja. Det. Og så sætter vi herop. Og hver gang vi har lavet fem, så er det, at den rykker ned her. Ja. Jeg vil rykke et felt frem på den der, og så vil jeg lave sådan en flammekaster på de to felter. Og den udvider sig for mere og mere flammekaster, når jo flere kort, der ligger. Ja. Vi kan ikke så meget til at starte med, men vi kommer til at kunne ja. Mere. Ja. Kortene bliver jo liggende, så man får jo bygget mere og mere på sit ja, præcis. Så er det alle minions, der rykker. De rykker et felt mod os, mod bomben. Mod bomben. Mod bomben. Ja, så. Først i længderetningen, og hvis det ikke gør dem kommer til at få tættere på, så rykker de den og. Den anden led. Og så putter vi nogle nye ind på alle de her felter med farve på. Ja. Og der. Hops. Så jeg det var en runde, og så bliver du startspilleren. Ja. Nu får vi fem kort, og kan vælge to kort hver, og det kan vi i hver runde. Ja. Hvis man havde lavet fire spillere, havde man fået et kort hver. Tre spillere havde startspillere fået to, og de andre fået et. Ja. Så. Ja. Så kan jeg jo ramme tre. Men nu kommer der også noget flyt. Der er en flyt her. Ja. Vil du men, have et flyt? Nej. Eller skal jeg tage det flyt? Det kunne godt være, at du skulle tage den, for nu der kun er én. Fordi der er jo faktisk kun... Der er jo to skyde. Mm. Og der, det er dreje og ramme et mål. Ja. Og der er det også skyde. Ja. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg går efter at skyde. Ja. Jeg tror, jeg skyder. Ja, så kan du skyde tre. Ja, jeg kan godt tage den der også, så kan jeg skyde lidt mere. Jamen, der er ikke flere i den række. Ej, men til, jeg kan også være senere, jeg får en move, ja, ja. Så kan jeg lægge ja, en move på. Ovenpå. Ja. Så bliver den til noget andet end at skyde. Ja, du kan vælge at lægge dem to og to, hvis det er, eller du kan vælge at lægge dem et og tre. Men du må godt tage de to kort. Så tager jeg den der. Og ja, du tager først, og så tager jeg en. Og så tager jeg... Ja, jeg har ikke så meget brug for at vende mig endnu, synes jeg. Så tager jeg denne her. Jeg tror bare, at lige nu, der kommer jeg til at skyde tre på den. Den der ryger ud. Så jeg vælger at flytte mig noget mere, så nu flytter jeg altså to felter. Og så skyder jeg det også. Og... Jeg kommer ingen vej, jeg står bare og skyder. Og den her, det er også et skydefen. Jeg rykker to frem, og så kan jeg tage den der. Og det er sådan set det. Det er også fint nok. Men det gode er... Ej, det går lidt før, at de der begynder at bevæge sig indad her, ikke? Jo. Godt. Jeg skal flytte mig først, ja. Og jeg skal flytte mig netop to felter frem. Denne her, der kan jeg få ramme et mål, som er inden for et felt af mig. Det er den her. Yes. Og den her, den flammekaster på de to felter, det får jeg ikke noget ud af. Ja. Så dig. Jeg skyder de tre. Så sker der det, at vi rører op her, har dræbt vores første fem. Så rører jeg den ned på enden. Og så kommer en op her. Ja. Og så skyder jeg igen, men der er ikke flere. Så der sker ikke noget på den sidste. Nej. Og så rykker, de. Og de rykker stadigvæk i så den retning. Den vej her. De kommer tættere på bomben. De rykker først ja. Og fremmest i længderetningen, og det, ja. Det er jo reglerne, der fortæller det. Og hvis der kommer en minion ind og står på en af vores sider, på de her fire sider, ved siden af os, ikke diagonalt, så får vi en skade for hver minion, der står der. Ja. Og samme med bomben. Og det samme med bomben, så det skal vi forhindre. Men ja. Lige så snart nogen kommer ind her, så skyder jeg dem. Ja. Yes. Men der går lige lidt tid, fordi vi vil gå ned på linje først med bomben. Ja. Nå, men vi skal have fem nye kort. Ja. Jeg vil gerne have noget, hvor jeg kan bevæge mig lidt nu. Måske en omnistop, så kan jeg gå til siden og skyde alle dem der. Ja. Ja, ja. Jeg kunne godt tænke mig en flammekaster. Er det så okay, at tage omnistoppen? Ja, det tror jeg, så tager jeg en flammekaster. Og er der ikke mere bevægelse? Der er drej, drej og drej. Ja, jamen, så tager jeg en af drejene her. Har du en præference? På en, du altså, så skulle det være, at jeg bygger op til en fuel tank i stedet for den her. Ja. Så kan jeg få ryddet den nu. Så tager jeg bare den her. Så tager jeg den der. Skal vi gøre det? Ja. Så rydder vi op. Ja. Hvad er det? Der kan jeg... Du kan dreje 90 grader. Ja. Og så tage en med i fanden. Og tage en med. Ja. Target en. Ja, som står omkring dig. Så jeg starter med helt klart at flytte mig. På toren. Yes. Og... Du skal... Måske kan min drejning, den skal jeg... Den skal du så have her, hvis du skal have noget. Eller oven på den der, så kan du dreje det 180 selvfølgelig. Ja, så kan jeg dreje lidt mere. Det tror jeg gerne, jeg vil. Så, ja, det er det sidste, jeg kan så gøre til gengæld. Ja. Så jeg skal dreje mig klar til næste omgang. Ja. Men det betyder så, at du kan dreje 90 eller 180 grader. Ja. Men det betyder, at du når at skyde dit træ derop, inden du gør det. Ja. Og du går et felt frem, så du kommer til at stå der og dreje dig. Ja, det er godt nok. Jeg kommer frem og beskytter bomben lidt. Ja.
Ja. Ja. Det er det, jeg gør. Og jeg rydder også foran det her. Ja, fordi ellers først havde jeg jo tanken, at jeg ville gå ud her og så skyde dernede af, men jeg skal nok bare gå frem her. Det andet kunne du som også. De er jo længere væk. Jo, det er faktisk bedre, fordi jeg kan tage nogle af de der. Dem får jeg med. Du kan gå ud her, ikke? Du kan gå til siden med den der. Det er specielt med omnistom. Den kan gå til sidelæns i stedet for. Og så kan jeg nemlig så sige... Skyde tre. Præcis. Og så skal jeg så dreje mig. 180 grader eller 90 grader, ja. Ja. Drej du 90 grader, fordi hvis det er, så kan du... Så kan jeg trods alt... Gå fremad. Og... Ja, og så kan jeg jo få et drejekort hernede. Ja. Og så er det nok med et drej. Ja. Godt. Så mig. Jeg går to felter frem. Står helt nede i hjørnet. Den der er... Ja. Så får jeg mit kort her. Vi har hver vores evnekort. Og jeg får en du er barrel roll. Det kan jeg spille, hvis jeg tager en skade for at forhindre at få en skade. Og så kan jeg flytte til et felt ved siden af og vende mig i hvilken retning, jeg har lyst til. Ja. Det er en engangsting. Ja. Så kan jeg, det er så nærmest lige meget den her, men vi skal jo bruge den alligevel, så tager jeg en af dem væk. Jeg synes, du er omringet. Ja, men jeg regner med. Så, godt. Så skal minions bevæge sig. De er jo egentlig ligeglade med os. Ja. Og ham her i olien, han glider, så han rører et felt længere frem. Og så kommer der nye ind. Bum. Godt. Og så skal vi tage skade. Du skal jo virkelig tage skade først, men der, der er ikke nogen. Så skal jeg tage skade, og vi kan sige, at det er ham her, der giver mig skade. Ja. Og så vælger jeg at bruge evnen på min fuel tank. Fordi i stedet for at tage skade, kort for at tage skade, så kan jeg smide hele den her stak kort væk. Og så giver jeg en skade til alle mål, der er op til tre felter væk fra mig. Ja, så tre felter væk. Så det er... Dem her. Sådan rydder man banen. Kæp humpen. Men jeg brugte også tre kort på det. Det er rigtigt. Du har samlet på dem. Så du kommer helt klart også til at få dine... Du får lige dem her ned her. Der er 1, 2, 3, 4, 5. Så Martin han får også sit kort. Ja. Og det her kort, det er, hedder Hex Minefield. Det er som også meget godt med det, jeg lavede før. Ja. Før jeg udfører mit program, så kan jeg vælge en farve, det er så de her farver, der er på her, og så giver jeg en skade til alle dem, der står på blå, eller rød, eller gul, eller grøn. Det kan jeg selv vælge. Ja. Ja, så kan jeg enten tage en skade selv, og så beholder jeg kortet og kan gøre det igen en anden gang, eller også kan jeg lade kortet gå ud. Mm. Så jeg har mulighed for at bruge den flere gange, men så koster det mig en skade hver gang. Ja. Ja. Men det var det. Har så ikke så mange kort nu. Nej. Men... Vi skal jo faktisk have rykket bomben. Det er jo egentlig det går ud på. Ja, men hvad laver du så nede i hjørnet? Jamen, jeg har jo, der har jo ikke rigtig været noget movement kort. Og der kommer vel noget movement nu. Jeg kan skyde endnu mere. En omnistop mere, det kan jeg nok godt tænke mig. Det er movement. Der er et movement kort. Ej, det var da utroligt, vi slet ikke får noget movement her. Nå, jamen... Jeg tager omnistoppen, fordi... Åh, det var sådan set mig nu her, ikke? Det er det faktisk. Jamen, jeg skal det. Jeg tager den her. Så tager jeg omnistoppen. Ja. Og så vil jeg tage... lad os bygge op til en ny fuel tank. Jeg tror, jeg tager denne her, så... Ej, det er en drejekort mere. Ja, det gør jeg. Så kan jeg lave en. Jeg tager et drejekort mere. Mm-hmm. Jeg skal i hvert fald have den liggende her, så jeg kan blive noget to felter. Så kan felter, du dreje først, så kan du dreje, så har du først og sidste, passer nok meget godt. Ja, der kan du dreje dig. Så kan jeg gøre lidt mere, ikke? Så kan du dreje dig, og så kan du gå fremad, og så kan du skyde det, der må være der. Ja. Det er mig først. Jeg går to frem, det kan jeg jo ikke lade være med. Så kan jeg tage et mål inden for to felter af mig. Det kunne vi med den her. Ja. Og så kan jeg lave flammekaster på de to felter lige foran mig. Det er den der. Så dig. Og du gik ikke ind i nogen? Nej. Nej, fordi så havde du kunne få... Jeg starter med at dreje mig 90 grader. Ja, og så kan jeg give skade til et target. Diagonalt, men ja, der er jeg ikke nogen. Nej. Dem uden for bordet tæller ikke. Så går jeg to felter fra med min omnistop, og så skyder jeg tre. Det vil sige to i det her tilfælde. Ja. Og nu kommer jeg da lidt fremad. Og så drejer jeg mig. Og drejer jeg 90 grader som før? Det er jo sådan lige meget, for så kan jeg jo dreje mig til...
tilbage. Ja, hvis du drejer tilbage, så kan du skubbe bomben lidt. Hvis du drejer tilbage næste gang, og så går to til siden, så står du ved siden af bomben. Ja, eller så kan jeg skubbe den herover. Ja, men så står du ved siden af bomben, så betyder det, at du kan gå to frem på et eller andet tidspunkt og tage den med dig. Ja, det tror jeg, vi gør. Ja. Så vi har fået den lidt hen. Det var dit program. Så er det alle minions, eller alle fem. Det er det, vi lige har fjernet fra før. Alle fem minions. Du sørgede ligesom for at rydde godt over din Martin. Men det kommer jo også igen, desværre. Ja. Du får da en skade der. Ja, det må jeg også tage. Ja. Det er første skade? Ja. Og skadekortet, de kan enten være noget, der sker altså her nu, eller også noget, hvor man skal programmere, hvor den kommer ind og ramme et programmeringsfelt. Ja, den her skal ind og programmere. Og det er tilfældigt. Og når der, hvor den kommer til at ligge, i stedet for det, der er i feltet, der skal jeg dreje mig 90 grader til højre. Ja. Femmeren. Så du skal dreje dig dernede. Ja. Kunne det ikke have ramt ind i de tre tomme felter? Ja, det ville jo være interessant. Det havde været lidt bedre. Skade, den kan man reparere. Der har vi, hvis man har blå kort, eller man har røde. De røde kort, som jo, det er sådan det der kort der. Når vi får vores to kort, så kan man vælge at afsmide et kort og reparere en skade i stedet for. I stedet for at programmere dem. Ja. Ja. Og de andre to, de gule og de grønne, de kan bruges til at bytte rundt på to felter. Ja. Og det kan enten være to felter, du lægger kort i, eller tom felter ind med kort i, hvis man gerne vil have flyttet rundt. Så jeg kunne godt flytte dem her. Det kunne godt være, at du ville have den hen, og så ville have et eller andet flyt eller movement derind jo. Så er du første spiller. Så er jeg, og vi har ikke noget, der giver os flere kort. Nej. Der er nogle grønne kort, der kan give nogle flere kort. Vi skal have fem kort. Får vi noget movement nu? Movement og movement. To movement. Nå, det er godt. Men problemet er, at de kun flytter et felt, ikke? Jo. Begge to. Ja. Men det bliver jo... Nå, så kan man... Nej, er der ikke engang... Jo, nej, ja, nej. Nej. Mm. Nej. Og hvis den derovre, jeg har ikke nogen ild, så det giver ikke mig hjælp. Mm-hmm. Jeg kan selvfølgelig tage noget, så jeg får noget mere her. Jeg kan toppe den op af den der. Ja. Og jeg overvejer, at jeg skal reparere den der væk, trods alt. Jamen, der skal du bruge en af de to til det, ikke? Jo. Hvis jeg nu tager den her, som det ene, så tænker jeg eventuelt at tage den der. Nej, men det må du måske gerne have. Nej. Så vil du måske tage den der ned. Godt, så vil jeg tage de to der. Eller det ene, og så tager du der. Og så rører jeg den her væk. Ja. Så jeg tror, at... Ja. For så kan jeg så vælge, om jeg vil dreje mig 90 eller 190 grader der. Og her, der kan jeg skyde en inden for en afstand af en. Ja. Den er ikke så interessant endnu, men det kan den blive. Ja. Jeg reparerer den der, jeg sætter den. Jeg flytter mere. Jeg sætter den her. Den anden. Det er lidt... Det er utroligt, vi ikke har fået noget movement. Et af de her kort, der har brugt til at reparere. Et af de her to kort, skal jeg bruge til at reparere mig med. Der er et speed-kort, der kan flytte os 1-2, 2-4 og 4-6 felter. Det kunne jeg godt tænke mig at komme. Det er lidt nemmere at bruge dem til at flytte bomben med. Ja. Fordi man skal bruge to move til at flytte bomben et felt. Så vi vil helst ikke have ulige movement. Gør sådan der. Jeg kommer til at få skade igen, kan jeg se. Nå, du starter. Og jeg starter med at dreje mig. Ja. Og... Hvis du drejer dig, så du kigger fremad, så kan du gå til siden. Hvis du vil. Jamen det vælger. Jeg vil gøre her. Og så kan jeg gå to felter til siden. Så kan jeg nemlig skubbe bomben herover. Ja. Og så giver jeg skade, hvis der havde været nogen et felt rundt om mig. Nu skyder jeg tre. Ja, det er så lidt ærgerligt. Jeg skyder jo tre ud i ingenting. Ja. Og her der skal jeg dreje mig. Ja. Og det er jo sådan set lige meget, for jeg drejer mig igen bagefter. Så jeg drejer mig bare mod bomben. Ja. Så mig, jeg går to felter frem. Jeg kan selvfølgelig også skubbe dem herud. Og så kan jeg lave skade 1 inden for feltafstand 2. Jeg tror, jeg vil tage den der væk. Og så går jeg to felter frem. Så vil jeg tage den der væk. Og så kan jeg så godt tage den der væk. Og så går jeg to felter frem og spyrer ild ud af hjulene. Yes. Jeg står et dårligt sted der. Du er jo kommet meget langt væk, Martin. Jamen, jeg har ikke fået nogen drejkort her. Det eneste drejkort, jeg fik, det var den skade, der var der. Men jeg tænker egentlig, jeg kan jo faktisk godt gøre det, at jeg skubber bomben herhen. Ja. Og så ligesom prøve at tage den ned af siden her. Ja, nu prøver jeg to skader. Måske. Ja. Jeg skal se, at komme
dreje mig rundt. Jeg skal se at få drejet mig. Men det er fint, du kan udrydde nogle af de der minis, der er på vej herned, ikke? Jo, jeg kan prøve at tage og rydde. Så får du to skader her. To skader, ja. Godt. Her var sådan en, der er her nu. Jeg skal swappe mit femte og sjette programmeringsregister her. Det var så meget heldigt. Det gør ikke så meget skade, nej. Nej. Og denne her, der kan jeg, skal jeg kaste runeterpningen. Nej, det er først, at jeg skal kaste... Når jeg skal udføre den der, så skal jeg kaste terning, og så skal jeg dreje mig i den og kigge i den retning. Ja, så det er sådan en farve, der kommer. Det kan være, det er heldigt, jeg kan dreje. To. Ja, det er måske ikke lige det, jeg gerne vil have. Men, det er nok, men, en, du gerne vil reparere. Ja, det kunne jeg godt forestille mig. Ja. Nå. Vi skal have den her. Men vi har ikke flyttet bomben ud nu. Der sker noget, når vi flytter bomben ud fra skolen. Det er en vores skole, vi står på. Vi er under oplæring til at blive gode mix. Ej, vi har stadig ikke fået vores smule. Nå, jeg kan få en ny fuel tank, så kan jeg om ikke andet være klar til at kunne eksplodere igen og rydde. Og det igen, så der er et move 1. Ja, der er et move. Det kan være, du skal begynde. Ja, du kan selvfølgelig få et move 3 på den der. Ja, men så kan jeg tage bomben med et felt, og så flytter jeg mig væk fra den, ikke? Jo. Jeg kunne godt tænke mig, at der havde været 2, ikke? Så jeg kunne holde den lige. Det er faktisk ikke nogen super gode kort, det der, i forhold til, hvad vi har her. Nå, jo da, jeg tror, jeg tager sådan et der i hvert fald. Så du har en repareret? Nej, jeg tror, jeg vil lægge nogen på den, for at gøre klar til at fjerne en... Du formoder, at du gerne vil reparere, ikke? Det vil jeg så nok også, men der har jeg jo, der er jo 3. Du kan ikke tage dem alle sammen. Nej, det har jeg heller ikke tænkt på. Men jeg synes, det er lidt svært i de her ting, vi har herude. Jeg tænker bare, at... Omvendt så kunne det godt være, at jeg virkelig vil lade den blive den her tur. Fordi hvis jeg ikke har noget drej ellers, så det kan være, at den vender mig, så jeg kan løbe over nogen. Ja. Så det kan godt være, at jeg heller ikke... Der er der en, der er drej der. Så der kan du så dreje den. Ja, det kunne selvfølgelig lægge foran. Altså lægge her. Ja. Men ja, det vil jeg godt have oven på den der, for at gøre klar til, at i stedet for at skade, fjerne en hel masse. Ikke? Så jeg er sådan set ligeglad, hvilken en af de andre jeg får. Så du kan vælge, hvad for en vil du have, og så kan du pege på den, jeg ikke må tage. Ja, så jamen, det er faktisk ret ligegyldigt. Jeg tror bare ikke, jeg vil have den der, så jeg kun flytter et. Jeg kan... Fordi tre felter, det er dumt. Ja. Jeg kan selvfølgelig flytte et felt, men så flytter jeg væk fra bomben, og det er jeg ikke glad for. Spørgsmålet om den der kunne være interessant for dig, sådan at du kan dreje dig. Men, Nej, jeg tænker bare egentlig tage de to. Jamen, så tager du de to. Og så... Så tager jeg... Synes jeg nok drejning egentlig. Ja. Men så tager jeg denne her, fordi så vil jeg... dreje mig. Så tager jeg nu mere skydning. Så vil jeg dreje mig her. Hvilket betyder, at jeg hænger, hvad den har gjort, så kan jeg korrigere dreje mig herover. Ja. Og så vil jeg lægge den derovre. Så vil jeg beholde den der, for hvis jeg er heldig, så kan den få mig rundt og få mig den vej ned. Ja, til næste gang. Ja. Og den her, der kan jeg jo bare skyde to frem og så til siden, ikke? Så jeg kan udrydde lidt og beskytte bomben. Det må jeg jo gøre. Ja. Du er startspilleren, så du må først se, hvor du kommer til at dreje hen af. Blå. Det er du drejer allerede den vej. Så kan jeg slå en i alle inden for afstand 2. Og det er sådan set ligegyldigt. Man kan godt tage den der test på bomben. Så kan jeg dreje mig. Den her gør vi fra ekstra kort, hvis jeg var, så jeg går den vej. Og den sidste, den skal jeg også dreje mig. Der kan jeg kan virkelig vælge at face, hvad retning jeg har lyst til med den. Så... Ja. Fordi så kan jeg få den der væk, så kan jeg løbe den vej ned. Og du kan ramme nogle targets, ikke? Nej, det er den, der vil eksplodere. Nå, det er, hvis du eksploderer. Ja, det er du måske ikke interesseret i. De flytter sig også. Ja, nu flytter... Jamen, der kommer to nye ind, ikke? Nu flytter... Jeg skal også have min tur. Nej, du har ikke rykket dig. Det er rigtigt. Jeg tænker, at jeg også skal lave bare en lille smule. Ja. Jeg tænker, at... Og først, ja, du drejer dig. Ja, og så kan... skyder jeg i retning 2. Ja, du tager en over den anden side. Nå, der er der en derovre her. Ja. Jeg skyder to væk diagonalt. Mm-hmm. Og det var to targets, jeg kunne ramme, ikke? Og så tænker jeg, at... Nej, alle i range 2. Okay, så nu skal jeg lige finde ud af, hvad jeg vil. Fordi den der får jeg ikke ud af. Der er ikke nogen inde i range 1 for mig. Jeg kun trykker 2 frem. Det er den her nede, jeg har. Hvis du rykker 2 frem, så er der. Men, Hvis jeg kan rykke 1 frem,
og tage bomben ind bag dig. Ja. Mm. Eller jeg kan skubbe den til siden. Så kommer den herhen. Ja. Og så står jeg jo... Eller du kan gå derhen og sætte bomben der, hvor du er. Du går den vej til siden. At der er bare så mange minions, så du kommer derfra. Du skyder jo lidt træer. Ja. Men det var nu, jeg skal bare lige se, fordi hvis jeg går til siden her, 1-2, så har vi bomben her, ikke? Mm. Og så står jeg her. Og så skyder jeg... Det får jeg ikke noget af, men så skyder jeg så de to der. Ja. Og så bagefter, så skyder jeg den der også. Okay. Så bomben får faktisk ikke nogen skade. Nej. Jamen det går, at det er interessant. Og så står den herude i siden, i stedet for at stå helt derovre. Ja. Og du kommer jo derfra. Yes. Så tror det er det, jeg vil prøve. Ja, lad os prøve det. Så prøver vi at sige... Du skubber to til siden. To til siden, mm-hmm. Ikke? Ja. Og så har jeg... Den gør ingenting. Den gør ikke noget. Så skyder jeg de to her. Ja. Det var den der. Så skyder jeg to frem og to til siden, så jeg skyder ham her. Ja. Og så, og drejer, der, du... så drejer jeg mig... 90 eller 180 grader? Ja, det er lidt lige meget, fordi jeg får heldigvis lov til at dreje hernede også. Mm-hmm. Så jeg vender mig bare den vej. Ja. Okay, perfekt. Så rykker alle minion. Og vi skal så lige sige, nu den her så røget ud. Det tager vi lige bagefter, men der sker noget, når bomben er røget ud fra skolen. Ja. Altså, vi kommer stille og roligt fra bag. Altså, vi kan ikke komme frem af, at du har rykket nu til siden. Jeg siger stille og roligt. Vi har ikke fået meget af, at der bevæger os. Nej. Nå, jeg tror faktisk, jeg vil vælge i det her tilfælde at tage to skade. I stedet for at bruge den der ned. Ja, fordi jeg vil godt, jeg håber, at jeg kan få noget fra den der væk, og sådan, så jeg kan rykke den mig ned, inden jeg får den til at eksplodere hernede i stedet for. Ja. Åh, det var... Det var de forkerte kort. Det var programmeringskort, ja. Skal vi tage to skade i stedet for? Ja. Først den her. Ah, det var en god en. Swap 1 og 2. Ja. Jeg ved ikke, om jeg må swap den, når det er... Jo, må ikke lige, at det går overrider. Ja, det tror jeg, den gør. Lad os sige, det er ikke dig selv, der har spillet. Nej. Og den her skal jeg have en eller andet sted. 5. Okay. Det kan jeg da mindst regne med. 90 grader drej til venstre. Hvad hvis du havde ramt det samme nummer? Jeg mener ikke, den kan gå ind i et skade. Nej, vel? Så en... Slår man op. Godt. Ja, det der sker, når bomben her forlader skolen, der er det sådan, at alle scenarierne, de har et eskaleringsniveau, hvor der sker noget, når på et vist tidspunkt i spillet, når noget er opnået, så ændrer regler sig en lille smule. Og det, der så ændrer sig her, det er, at fra nu af, så skal vi bruge timeglasset her, når vi vælger kort. Ja. Så vi har altså en begrænset mængde tid til at vælge kort, og hvis vi ikke når det, hvis det løber ud, så tager vi resten af kortene, blander dem og deler ud, sådan, så vi alle sammen har delt 4 kort ud i alt. Ja. Så. Og det er der i alle scenarierne et eller andet. Og herfra vil den her gælde i alle scenarierne fra start. Og hvis man ikke ved det, så i det her spil, der er der 10 scenarier. Ja. Og det er det første. Ja. Og sådan har den så fået introduceret en ekstra regel om, at der er det her lidt tidspres på det. Den har man så ikke haft før. Ja. Mm. Og var det dig eller mig, der var startspiller her? Det var mig, der var startspiller her. Så det vil sige, at vi kommer over til mig nu? Ja. Ja. Nu skal vi lige se, inden vi snart til kort. Ja. Jeg vil gerne have et reparationskort. Ja, så du vil gerne have et blå eller rødt kort. Ja. Og jeg kunne i hvert fald godt tænke mig noget mere at flytte sig. Så kan jeg flytte to felter ned. Jeg vil sige, ja, et blåt flyttekort ville heller ikke være vejen, fordi så kunne jeg flytte tre felter ned, så kunne jeg stå hernede, inden jeg eksploderer. Ja. Og problemet er, at jeg kunne også godt få et flyttekort. Til den her. Ja, det ville være helt perfekt. Men problemet er, at den ligger dumt hernede. Jamen, så skal du have et bytte rundt. Ja, men det er jo stadig ikke omnistoppen også, ikke? Nej, du kan bytte rundt med den der. Nå, de skal ikke ligge ved sådan her. Nej, to. Nå. Så swapper to uskatte-register. Ja, fordi så kunne jeg swappe. Så kan du dreje dig, og så kan du også bare løbe dig. Ja, så hvis jeg få den der, hvor man kunne... Et gul flyttekort. Gul flyttekort, ja. Og et grønt eller gult kort derudover. Ja. Og jeg vil gerne have et reparationskort, og helst et blåt flyttekort. Ja. Okay. Et gul flyttekort, og så et grønt eller gul kort, ja. Der var ikke noget gul flyttekort. Der var heller ikke noget blot flyttekort. Der er ikke noget. Hvad sker der? Ingen flyttekort. Vi får ingen flyttekort. Nå, du kan vælge. Ja. Jeg kan vælge at skyde endnu flere. Men så har jeg ikke min drejning der. Så er der ikke drejning der, nej. Hvad har jeg? Jeg kan ikke bruge lightning. Det er jeg ikke interesseret i at have hernede. Nej. Fordi der kan jeg ikke flytte mig så. Mm.
Men jeg skal du bruge dem til bare at... Nå, tag et hoved. Tiden. Ja. Det er ikke så godt, det her. Nej, men du kan blive rundt på nogle... Du kan tage nogle af de grønne og gule og blive rundt på nogle registre. Du behøver ikke at kode dem jo. Nej, hvis jeg nu bare tager den der så. Ja. Så vil jeg tage den, jeg kan operere med. Så tager jeg den der. Og jeg tager den der, og ligegyldigt var ens. Så. Nå, jamen... Så jeg vil reparere den der. Altså, alt det, som du gerne vil have, hvor du kunne flytte dig og dreje dig rundt, dem har jeg. Ja. Jeg har fået alle drejene. Jeg har jo drej nu. Ja, ja. En af dem har jeg fået helt gratis. Men jeg har jo drej og drej hernede. Ja. Jamen, jeg får en her, hvor jeg nu kan vende mig i hvilken retning jeg vil. Plus, vi kan få 3 kort ekstra på min tur næste gang, når vi skal programmere. Og det har vi brug for, for vi har brug for at få nogle flyttekort, som vi ikke rigtig har fået så mange af. Får 1 ekstra kort. Nå. Ja, jeg kan få 3 nu. Ja. Men nej, det er næste gang igen. Når det bliver min tur. Ja. Den der. Ja. Ja, den skal bare være der. Jeg skal bare lige se, om jeg kunne betale sig at flytte nogen rundt på nogle ting. Det tror jeg ikke, det kan. Er det her. Nå, men det er da værd, jeg skal have sådan en fuel tank på den her også. Vi begynder snart at løbe tør for plads her. Ja. Jeg har brug for nogle flere movement kort. Ja. Man kan altid vælge man kan godt lægge noget andet oven i et felt, altså en anden farve, men så ryger de kort, der ligger de der foran helt væk. Ja. Det er godt, at man bliver nødt til det, fordi vi har brug for, jeg har brug for nogle af de der lightning movement, tænker jeg også. Så jeg kan få bumpen lidt derude af. Du skal flytte først. Jeg skal starte med at vende mig, og så rammer jeg alt diagonalt. Op til to felter. Op til to felter væk, ikke? Nej, ikke noget. Desværre ikke. Nej. Fordi den går den vej. Ja. Så kan jeg flytte mig. Jeg tror bare, jeg flytter mig her. Så kommer den med her. Ja. Så kan du sætte dig, hvilken retning du har lyst. For eksempel den, du er i. Ja, jeg bliver stående. Der kan du... Og du har 3 drejekort. Jeg bliver stående, så det var jo så meget godt. 3 drejekort. Så skyder jeg de to her. Ja. Og så skyder jeg... jeg skyder der frem, og så skyder jeg de to. Ja. Så tvær fik jeg ikke den der. Nej. Når man kaster. Men det kan jeg så få på den der. Ja, der kan dreje dig og tage op til to target, som i lige omkring dig. Ja, så derfor har jeg taget ham der, så jeg drejer mig, det er jo sådan lidt ligegyldigt, den vej, og så napper jeg ham. Så det var meget godt. Jeg er meget god til at beskytte bomben omkring mig med de her kort. Men jeg flytter den meget langsomt. Og så kan jeg ramme noget, der står lige foran mig, der er bare svært, bare ikke noget. Så kan jeg ramme et eller andet 2 felter væk, så det må være den der. Så kan jeg dreje mig 90 grader, det må være sådan der. Og så til venstre tilbage igen. Så til venstre tilbage igen, ja. Og den der, der skal så også... der kan jeg kigge, hvad retning jeg har lyst til. Jeg tror jeg gerne, jeg vil kigge... Du bliver stående. Ja, det tror jeg gerne, jeg vil. Ja, så det, vi flytter dem. Ja. Og vi er da meget gode til at beskytte bomben til gengæld. Det må man sige. Ja. Jeg får 1 skade. Derfra. Du skal simpelthen lave... Jeg skal se, kunne det betale sig at springe luften nu ind? Jeg vil se 1, 2, 3. Og jeg får fjernet alt det hernede. Er det nu, eller skal vi vente til at komme lidt tættere på? Ja, vente til bunden kommer længere op. Du skal have lavet kaos i dit program. Ah, okay, jeg skal bytte om på 1 og 6. På 2 og 5. Og på 3 og 4. Jeg er gået totalt... scramble i Martins program. Ja, det må man sige. Nå, der tager jeg. Okay. Nå, hvad vil så? Jeg vil, så rykker jeg ikke lige frem først, så drejer, og så skyder og rykker. Ja, yeah. Jeg kunne i hvert fald godt tænke mig noget, hvor jeg kan rykke fremad. Ja. Et gult, altså et lynkort, ville være bedst, ikke? Ja, og så vil jeg kunne, hvis jeg så kunne bytte rundt. Ja. Hvis jeg, så er lynkort, og så bytte. Og bytte. Du får et ekstra kort nu, ikke? Det er rigtigt, ja. Så vi skal have den der 6 kort. Vi får ikke flere kort, vi skal stadig kun have alt det 4. Ja, vi får bare flere kort at kigge på. Ja. Jeg kunne godt bruge det der lynkort, hvor jeg kan flytte mig. Og så et grønt eller gult. Et grønt eller gult, så jeg kan bytte rundt. Ja. Fordi jeg vil helst ikke flytte mig før en... Du har drejet dig. Du skal dreje hen foran, du flytter dig. Ja, og det kunne være den der, så jeg kan dreje hvor som helst først, ikke? Jo. Og så jeg vil gerne bytte rundt på de 2. Ja. Og så have et move-kort. Et gult move-kort. Speed-kort. Vi vil have speed-kortet. Der var ikke noget gult flyttekort.
Hvad sker der? Der er et rødt flyttekort, så du kan flytte mere her. Ja. Hvor kan det flytte så? Tre felter. Ja, det er så bare irriterende. Det er tre, ikke? Ja. Du er... Ja, det er tre felter også. Ja. Nå, den her skal vi vende. Ja, jeg vil... Godt. Jeg vil godt tage et omnisdomkort og ja. et chain lightning. Det gør du bare. Så jeg tager først den, så tager du et kort. Ja, jeg kan simpelthen ikke finde, hvad jeg vil. Så tager jeg sådan en der, som jeg har i forvejen. Så spørgsmålet er, hvad gør den her? Den rykker et felt frem, så har den alene, og tre felt frem, hvis du har den samlet i to andre. Ja, spørgsmålet er ikke, om jeg bare skal til at videre frem, og så må vi så se bagefter. Du kan også tage den, så kan du swap et eller andet, hvis du har lyst til det. Ja, det kunne også være, at jeg skulle gøre det, så jeg kan gøre klar. Ja, så kan du... Så kan du... Vi nåede lige ind på tiden også. Ja, den er ikke løbet, er ikke løbet endnu. Ja, fordi så vil jeg lægge den her nede, og så vil jeg swappe. Nu den løbet. Så vil jeg bruge den her til at bytte to felter, sådan så jeg kan få min... Jamen, så tror jeg, at jeg bytter de to her. Fordi så kan jeg vende den vej, jeg vil, inden jeg bruger min omnistop. Og så kan jeg godt putte en flytfelt foran her. Mm. Fordi hernede, der kan jeg også vende, hvilken ja. Retning jeg vil. Så. Mm. Og den der, den har du brugt? Ja, den brugte jeg til at bytte rundt på ja. To. Yes. Yes. Og også der er kommet til nogle af de gule flyttekort. Ja. Ja, hos mig, der ser vi 8 kort næste gang. Ja. Her. 8 kort. Ja, plus 3, ja. Plus 3, så burde det være muligt. Nå, jeg starter med at sætte mig hver retning, jeg vil, og bagefter skal jeg dreje mig der. Så jeg vil dreje mig sådan der, og så drejer den mig tilbage igen. Ja. Og så rykker jeg to felter, og jeg vælger at rykke... Ja, nu skal jeg så lige... Ja, nu skal jeg lige se en gang. Er det det, jeg vil, egentlig? Jeg kommer til at stå hernede, og så skubber du til mig så? Nej. Hvad vej rykker du? Jeg kommer til at rykke den vej. Godt, så skubber du så meget fint. Det er bare, jeg vil godt stå her cirka. Jeg rykker her. Jo kun et felt, ikke? Så jeg kommer ikke så langt. Nej, okay. Godt. Men jeg rykker i hvert fald med den her to felter fremad. Og så kan jeg tage en inden for to i afstand. Og... Ja, det... Du, får du slået dem der ihjel, når du kommer? Ja, jeg slår en masse rundt om mig ihjel. Så det gør jeg. Okay. Så vil jeg ikke tage mig af den, så vil jeg tage den der. Så chain light, den giver mig ikke noget, og så trykker jeg to felter frem. Så dig. Så er det mig. Og jeg starter med at dreje mig, og så tager jeg, skyder jeg diagonalt. Ja, der er ikke nogen. Der er ikke nogen på to afstand, og så må jeg vende mig den vej, jeg vil. Ja. Så jeg bliver stående den vej, jeg står. Ja. Så flytter jeg et felt frem ja. Og tager bomben med mig. Så skyder jeg ham hernede. Der skyder ja. Vi ham fætteren der. Ja. Okay. Ja. Så er det Minion. De kommer. Vi har fået ryddet den ene banehalvdel. Den går i hvert fald den vej. Ja. Og den der. Og den der kan gå den vej, den kan gå den vej. De samler sig i klump efter os. Ja. En skade, Martin. En skade. Vi er under command line 1 og 2. 1 og 2. Det går nok. Først drejer jeg, og bagefter så drejer jeg. Eller ja, også drejer, okay. Eller den, også drejer den, jeg den, først, den, og så drejer jeg bagefter. Den kan du leve med. Den skal nok ikke... Ja, jeg kommer lige til at tænke, hvor skulle jeg egentlig have taget den? Oh, nej. Nej, vi tager den næste gang. Med at, og ja, de kommer også lidt tættere på os, ikke? Ja, ja. Nu kan jeg jo skubbe dig med. Nu er jeg startfilleren. Ja. Okay, vi skal have 8 kort. Jeg kunne godt tænke mig nu at få den her flyttekort, og så bare et eller andet, der kan putte på den her ned. Men ikke flyttekort? Mm, nej, nok ikke flyttekort, fordi det ville være tre felter, ikke? Ja, det kunne være fuel tank. Fuel tank, den kunne være udmærket. Så kan jeg få lavet noget plads til nye kort. Ja, og hvad kunne jeg tænke mig? Jeg skal ikke, hvis jeg ikke skal slæve bomben, så kan jeg godt flytte ulige. Så jeg kunne, ja, sagtens, have, kunne, sagtens, jeg kunne sagtens have flyttekort i dem der. Og så bare møffe nogle af ja, minions, der kommer væltende. Ja, ja. Og så, tage en noget, der kan bytte rundt på, så jeg kan dreje mig. En speed og så en fuel tank, hvis det er der. Vi skal have 8 kort. Ja. Der er endelig! Nu kommer det speed! Der er faktisk 3 af dem. 3 speed. Hov, vi skal vende tiden. Ja. Jamen, jeg tager en speed. Okay, så
skal jeg se, hvad jeg tror, jeg bare vil tage en flamespitter som nummer 2. Hvis det er okay. Okay, det er bare i orden. Så tager jeg en chain lightning. Så tager jeg en flamespitter. Og så tager jeg den der. Nu er jeg også ved at fylde op. Jeg har kun plads til et kort mere nu. Ja. Så skal jeg til at smide ud eller noget. Masser af tid. Ja. Okay. Nu skal vi til at rykke bomben dernede af, ikke? Jo. Du er... Budt. Jeg kan nu flytte 6 felter. Ja. Så det vil sige 3 felter. Og det gør jeg, for vi skal have bomben ud af. Så det er 1, 2, 3. Så jeg flytter Martin med her. Jeg håber ikke, du har noget mod. Har jeg noget at sige? Nej, det har jeg måske ikke. Og så må jeg vende mig i en eller anden retning. Så spørgsmålet er, skal vi bare have bomben videre ned? Det skal vi vel, ikke? Jo. Så jeg tænker bare, at jeg vil blive stående den vej, jeg står. Og så flytter jeg mig et felt fremad med min omnistop. Du har endelig fået kæmpet dig herned, og så skubber jeg dig tilbage. Det er bare i orden. Og så skyder jeg. Jeg har 3 nu, så jeg skyder... Denne her, denne her og denne her, ikke? Ja. Den lille sådan der kommer ikke. Nej. Men det gør den nu, fordi jeg er 3 hele vejen rundt om mig. Og ja, og det er sådan der. Så det var lige 5. Det var lige 5. Nok til vi rykker. Den her. Det ender med, at vi... nu kommer vi tæt på derop, ikke? Jo. Næste gang burde... Har jeg fået spidt mit kort med det, har jeg. Nå, Martin. Ja. Kan du så lade være med at lave ulykker og flytte os den anden vej? Ja, jeg kan i hvert fald godt lade være med at lave ulykker. Altså, vi kan sige, bomben kommer nok til at få en skade her, ikke? Ja. Hvem mindre du står på feltet? Hvem mindre jeg står der? Det kan jeg ikke komme til. Nej. Jeg kunne komme herned og stå og... Og udrydde lidt i alle dem. Ja, men jeg kunne også blive heroppe i den her område, ja. Jo. Jamen, vi nærmer os målet nu. Jeg tror måske, vi kan klare den her næste gang. Jeg kan også reparere på den der, hvis man kommer ind over den her. Ja. Så jeg kunne få så du kunne reparere. Væk. Det kan man på den her. Ja. Så. 1, 2. Og det er bare, hvis du går ind over den, og du reparerer, eller skal du lande på den? Jeg tror bare, jeg skal ind over den. Jeg tror bare, vi skal gå igennem. Repair. Pad 10. Så man flytter over på, ind på den, så kan man vælge mellem enten... det kan uanset, at man bliver pushet, eller skubbet, eller trukket ind over den, eller hvad, så kan man med samme reparere en skade. Og det kan ske flere gange i samme tur. Okay, så man bliver rykket frem og tilbage, og så bare få repareret skader? Ja. Godt. Jeg drejer først den vej. Ja. Så kan jeg vælge, hvad retning jeg vil dreje. Og nu skal jeg se, den der kan jeg gå sidelæns. Så der kunne jeg gå derhen. Og så kunne jeg gå den vej ned. Og så ender jeg derned. Ja, så kan jeg tage en af dem derovre, så kan jeg gå den vej ned. Og så flytter du 3 felter tilbage igen. Omvendt ville det være... Nej, jeg kan ikke bruge den særlig meget. Det var den. Ja, lad os sige det. Jeg går den der vej, men den kan stille mig bare retning, jeg har lyst til. Så kan jeg gå 2 skridt til siden. Så kan jeg tage en... hvad for en skal det så være? Den er egentlig lidt kedelig. Du kun kan fjerne 1 target i range 3. Ja. Men det er ikke frit, det er til gengæld frit, så man kan tage den, der gør noget, ikke? Ja, men det, du har kun 2 kort, så du range 2. Ja, ja. En, der kan måske potentielt skade dig. Jamen, der kommer til at stå en ved siden af, så det er lige meget. Okay. Men den her, den vil ikke dække et felt. Den der vil dække et felt, så derfor behøver den ikke at gå væk, og den der kommer derhen og stå sådan. Det er fint, den der. Så kan jeg chainlightne den der væk. Og så kunne jeg egentlig zigzagge, men der er ikke rigtig noget zigzagge med dem her. Det havde der været der. Ja, og så kan jeg rykke 3 felter frem. Og der kunne være en god zigzag der. Sådan der. Glider du ikke olien? Jo, jeg stod der 1, 2, 3. Okay. Det gik lidt hurtigt. Og jeg reparerede den der gik igennem den der. Ja. Så er det minion, der flytter. Så den her vil flytte derhen. Og den vil flytte derned. Den vil flytte derhen. Den her vil flytte derhen. Derhen. Den her, de vil vel så gå den her vej, ikke? De går den vej, ja. De kan ikke komme tættere ved at komme hen med mig. Den vil gå derhen. Den vil gå derhen. Synes du, er lidt omringet der? Ja, jeg tror, det er tid til at
lade den eksplodere. Og sige, ja, det skal du næsten. Jeg fjerner alt undtagen den der. Men det du første du skadet. Nå nej, først vi skal lige have minions ind på os sådan der. Jeg får ikke skadet, det er tilbage, de bomben, der får skadet. Ja, det gør den først til sidst, så det er fint nok. Ja. Så først har du skadet, der er ikke noget, du får skadet af. Nej. Så skal jeg have skadet, for jeg spiller to. Men så får du ikke skadet. Nej. Så jeg spiller det der væk, og alle inden for afstand 3. Du rydder jo næsten hele bordet, og der hvor du står, det er jo vildt, det der faktisk. Ja. Ja, han er lige udenfor dernede. Vi har lige et par enkelte. Sådan rydder man bordet. Ja. Du skal selvfølgelig også betale alle dine kort. Ja. Okay. Og så er der 5 her. Det ender da med, at vi rører op på vores 15'er. Alright. Ja. Ja. Vi er på 13 nu. Og det kommer vi da til. Vi skal bare dræbe 6 mere. Ja. Men jeg tror, vi får bumpen ind den her gang. Så er det mig, der er... Ja. Og jeg har givet plus 1 kort, så... Nej, den har jeg ikke mere. Jeg skal lige se her. Hvad har jeg her? Jeg kan flytte. Ja. Jeg kan vælge at sige 1... 2, 3, nej, den skal da stå, hvor jeg har stået. Åh, det bliver så tæt på, og så kan jeg flytte sidenlæns. Hvis du flytter 4 nu, ikke? Du kan ikke flytte mindre ja. End 4. Ja, hen her. Det vil sige 2 felter. Ja, 2 felter. Så ligger den der. Ja, og så kan jeg gå sidenlæns. Så ligger den der, hvor du står. Ja, det vil jeg ikke helst, det kan jo. Nej. Nej, men så drejer du dig og går... Nej, du skal gå netop 3. Jeg vil sige, du kan gå 1 felt til siden, men det kan du så ikke. Du kan gå 2 felter. Ja, det bliver lidt af... Du kan komme over og skubbe den det sidste stykke. Ja. Jeg har flyttet 3 der. Ja, eller så skal jeg flytte mit program om. Du skal bytte rundt. Nej, jeg har det. Mm. Jeg skal bytte rundt på de 2. Ja. Yes, fordi så går du 1 felt frem, drejer dig, og så går du 2 felter frem. Ja, yes, jeg skal rundt på de 2. Så du skal bare have et gult eller et grønt kort. Ja. Okay, så er det nogen, vi kan være lavere jo. Ja, vi finder ud af det. Ja. Der var en grund til. Der var et gult, du tager bare et gult. Jeg tager først et eller andet, og jeg mangler et drej. Ja, så jeg skal bare swappe. Er der nogen af de der, du er interesseret i? Så tager jeg bare den. Og... Så tager jeg bare den. Skal man blikke dem, eller skal man godt scrappe dem? Du kan jo bare swappe. Altså, du kan jo sagtens med de 2 swappe 2 gange, så du når præcis til den konstellation, du gerne vil have. Ja. Så jeg swapper i hvert fald denne her move med min omnistop. Ja. Næh. Jo, fordi jeg trækker den nummer stadigvæk. Så går du 1 felt frem, eller 2, altså to frem, og går 1 felt frem. Lige præcis. Og så går du, drejer du dig, og så går du 4 den vej. Og så, bare fordi jeg kan, så flytter jeg det rundt på de 2. Ja. Så kan jeg dreje mig, hvor jeg vil, og skyde den vej, jeg vil. Se. Ja. Sig mig, har jeg overhovedet fået nogle skader i det her, fik jeg ikke i starten? Det ved jeg ikke. Tror jeg ikke. Nå, jeg drejer mig, så går jeg 1 felt frem, og det er så siderne, så går jeg godt. Nu skal jeg ikke også gå over til bunken, selvfølgelig. Så går jeg 2 felter, jeg skal ikke gå den vej, så går vi 2 felter den vej. Og så skader jeg noget, og skader noget, og går ud af kanten. Du står bare der. Ja. Du har også lavet et godt stykke arbejde. Han lidt rundtosset på det arbejde, han lavede før. Der var mange, han blastede væk. 2 gange er han blevet sprængt i stykker. Ja. Okay, så når vi ikke at udrydde 6? Nej. Det er også lige meget. Ja, der er jo kun 4. Ja. Nå, du går frem. Du går 1 felt frem, ikke? Jeg går 1 felt til siden, ikke? Nej. Nå ja, det gør du også. Ja, okay. Det er jo lige meget, om du gik frem eller ej. Du drejer dig bagefter jo. Altså, du går også stået her og drejer dig og kører den vej. Ja, det kan jeg også gøre. Men du gør sådan der, ja. Jeg gør sådan der. Og så går du, drejer du dig ikke. Nej. Og så går du 3 felter frem. Eller, først går du 1 felt frem. Så kommer bomben her. Og så 1 felt frem mere. Og så er vi så til vundet. Og så går jeg frem der. Og så kan du give slip på bomben og gå 1 felt frem, ikke? Hvis du endnu hvis du vil gøre nej, det bare færdig med. Nej, jeg skyder den bare. Du kan, du. Nå ja, du har flyttet 4, og så skyder du bare, ja. Skyder ham der, ikke? Ja. Jeg er så tæt på. Og så drejer du dig og tager ham der med. Yes. Du kan så vælge ikke at dreje dig. Jeg drejer mig den vej. Ja. Fordi jeg skal jo skyde dem derovre, ikke? Ja, og så flammer kaster på dem. Ja, så vi får udryddet alle minionsene. Ja. Ej, det er lidt sjovt, at vi kan udrydde dem alle sammen. Ja, men jeg slutter spillet altså det øjeblik, man fik bumpen ind på
Ja, men jeg synes lige, vi godt ville køre på ramme. Ja, det kan jeg godt forstå. Det kan jeg godt forstå. Det er da lidt sjovt, at vi kunne ramme alle sammen. Ja. Ja, ja. Det må man sige, at rent bord. Men det er så første mission. Ja. Uden at vi fik en skade til bomben. Ja. Ja, det var nok, fordi jeg kunne ikke rigtig bevæge mig. Mm-hmm. Så det eneste, jeg kunne gøre, det var at opgradere, så jeg fik en masse ting, der kunne skyde omkring mig og dreje mig. Så jeg rydde jo alt væk. Ja. Og så du sørgede for, at der ikke kom for meget ned imod os. Du rydde banen klar til os. Ja. Du fik det ryddet helt den ene side her. Ja, jo. Hvor vi så begyndte at piske nedad. Ja. Det var... Ja. Det er så sjovt med det her spil, at hvor forskellige spillene er. Ja. Ja. Og det stiger i sværhedsgrad, altså kompleksitet. Man kan mere og mere efterhånden, så man får åbnet nye scenarier. Ja. Fordi når man har klaret sådan et scenarie, så får man at vide, hvad det næste scenarie så er, man kan åbne. Og det er så selvfølgelig scenarie 2, men, ja. Men de har et navn. Nå, skal jeg sende sådan her. Ja. Så der, man ved ikke, at det er scenarie 2, så de har et navn, et kodenavn. Og det første, man får at vide, hvad det er for et kodenavn, når man åbner dem, så står der missionsnummeret på. Så man ved ikke numrene på det spil, men man kan mærke på kuverterne, og man kan mærke, at der er nogle kort og noget forskelligt i, men man ved ikke, hvad der er. Nej. Og det er virkelig sjovt og underholdende at spille det her spil. Ja. Og den effekt af, at man bygger op, så man får en kraftigere og kraftigere program, man kan udføre, gør også, at det bliver sjovt. Det er sjovt. Ja, og plus, hver spil, vi spiller af dem her, er bare helt forskellige. Ja. For hvilke kort vi får, og hvad for en rolle vi har, og hvordan vi kommer derud af. Ja, ja, og nu var det, du er den eneste, der trækker rundt på bomben her. Ja, den her gang. Ja, det kan ikke altid det. Så skiftes vi lidt til det. Eller... Ja. Men vi havde jo virkelig problemer med at få flyttekort i det her spil. Ja, det var lidt specielt. Det tror jeg ikke, vi havde. Der måtte være mange flyttekort i de sidste her. Jamen, da vi fik endelig flyttekort, der fik vi 3, jo. Ja, på det serie, der ligger også... Flyt. Ja. Ja, der ligger flyttekort. Så vi var bare uheldige ikke at få så mange i starten. Ja. Man kan sige uheldige, man kan sige, at spillet gik jo ekstremt godt. Eller, godt nok fik du en masse skader, Martin, men det, altså, bomben var jo beskyttet. Altså, det er jo ikke et mål, at vi skal være uskat. Jeg er også uskat nu. Ja. Til gengæld fik vi slet ikke brugt vores power. Nej, det er rigtigt. Nej, hvor jeg kunne... tage og forhindre en skade. Men jeg fik jo ikke nogen skade. Nej. Jeg fik jo blastet alt omkring os hele tiden. Ja. Og jeg kunne selvfølgelig godt have taget en farve væk. Men, Ja, og det ene sted, hvor bomben så kunne få en skade, der var det jo, når du lavede din fuel tank. Ja. Og du så blastede det væk. Blastede det hele væk, ja. Ja, ja. Men, men det er et sjovt spil. Ja. Og jeg kan rigtig godt lide programmering. Som robotprogrammeringsspil. Ja. Og så det samarbejdsspil samtidig. Ikke? Det gør det endnu bedre. Og med det her spil, du kan jo blive ved med at spille, at du kan spille de samme scenarier igen og igen, ja, uden problem. Sagtens. Og så er der jo 10 scenarier med. Ja. Og man kan jo også lave sin egen. Det kan man også. Men man kan sagtens spille dem igen. Det er ikke noget problem. Selvfølgelig er overraskelsen af, hvad der kommer af nye ting, er selvfølgelig mindre. Men hvad det går ud på. Ja. Det gør man jo også i almindelige spil, kan man sige. Nå, men altså eksempelvis her, hvor lige pludselig, for det første, vi skal rykke rundt på en bombe. Ja. Det er første gang, man ser det her i scenario 1, jo. Ja. Og det, at man skal begynde at bruge tiden der, det bliver introduceret her også. Så det er jo ikke nyt næste gang. Nej. Men så kommer der sådan nogle andre ting, der kan komme stille og roligt med ind. Ja. Og det er jo det, der også gør det sjovt, når man så kommer igennem og skal åbne kuverterne og finde nye ting. Og der er jo alle mulige tegninger. Der er flere plader med i det her, så man bygger simpelthen en bane op. Produktionen af det her spil, der er flere plader med, og så er det dobbeltsidet. Ja. Og produktionen af det her spil er bare enorm. Ja. Fantastisk. Der er 100 af de her små minions med, og hver af dem har deres eget plads i æsken. Så, og der, du har de her, hvor du kan lægge dem ind. Og de kan alle sammen ligge i alle rum. Ja. Så de har ikke deres eget plads, men der er plads til dem alle sammen. Så de, Og det er genialt, at man ikke skal sidde og huske, hvor det var, de kom fra. Og så er der de her fire mix med, som altså også er ret cool, synes jeg. Og de er malet på forhånd, så. Ja. Og? Ja, hele produktionen af det her spil er virkelig, virkelig, virkelig fantastisk. De her, ligesom de der gear, det er metal, de her. Ja. De her, der er
altså, de ser bare godt ud, ikke? Det er. Altså. Og alt har en plads. Hver lille terning har en plads. Altså. Ja. Og alle kortene har også deres egen plads i æsken. Det hele. Ja. Ja, det er bare lækkert. Det er et super lækkert produceret spil, og kortene er en fantastisk kvalitet. Alle de her boards. Det er meget, meget tykke pap. Hvor de så netop har kredset os på dem her, med, du kunne se med olien, og vi havde... der er sådan noget genskær i dem, ja. Ja, det er virkelig kraftigt tyk pap også. Ja. Velproduceret spil. Et af de bedste velproducerede spil, jeg kender til. Mm-hmm. Og samtidig underholdende at spille. Ja, det er et rigtig godt spil. Ja. Kan varmt anbefales med et samarbejdsspil og programmeringsspil. Ja, jeg er lidt tvivl, om man kan få fat i det. Ja, det ved jeg heller ikke, om man kan. Men de har det med at genoptrykke nogle gange. Ja, ja. Det her, det var anden bølge, jeg købte ved. Ja, så. Men jeg tror, de venter. Altså, der er lidt pause mellem hver produktion, de laver. Så. Ja. Ja, men det var vores spilgennemgang af Mechs vs. Minions. Ja. Og tak, fordi du så med. Hej.